Velkommen til chill på serveren, eller hvad nu serien hedder, det kan jeg sgu ikke helt huske. Og i dag har vi jo selvfølgelig mig med. Og hej. mit skin. Lad os se et review af hans skin. Mike, kig over på mig. Vi har forsiden, sådan rimelig awesome. Kig over. Og vi har bagsiden. Den skal også rimelig awesome, sådan en panda. Ja, og jeg er som sagt, jeg er samme skin, som jeg plejer at være. Jeg tager den her side. Og vi skal bygge vores drømmehus. Yes, det er med det. Vi sidder her i dag. Okay. Og jeg har simpelthen, vi skal nok lave 10 videoer med, ikke også, så kan vi begynde at tjene penge på det her pass. Og pengene, de kommer nok til at blive brugt på serveren. Yes, server. Altså vi kan sige, at de penge vi tjener, de bliver brugt på gaming. Ja, opgraderet items, ting. Altså for eksempel køb moderator ind på en server eller sådan noget. Yeah. Køb alle mulige ting. Nå okay. Nå, vi starter. Ja. Jeg tror ikke, jeg kommer. Og vi må bruge alt det, vi skal bruge. Nå ja, der skal man bare... Hvorfor er midten? Alt her. Det ser det ud til. Nu er midten. Ja, det var jeg lidt bare der fast i telefonen. Jeg optager mig. Husk det. 1, 2, 3, 4, Simon? ja. Hey! Må ikke world dit. Jo, det må man gerne. Det ligner bare bunker. Jeg tror mig, det bliver bedre. Nej. Væk med det der. Nej, jeg gider ej. Det er mit hus, det hele. Mit hus, dit hus. Okay. Så tager jeg det dumme og sætter det her. Sorry for lag. Jeg ønsker mig virkelig hårdt i min computer. Ja, det tror jeg bare var til den info. Lægger du? Jeg lægger sådan lidt mere op til Mobiles, det er lidt træls. Men der skal også være facecam på. Facecam er på årssiden. Hvorfor har du egentlig den der røde ting bagved dig? Det har jeg faktisk ikke i dag. Hvorfor har du ikke det? Fordi jeg ikke sidder inde på mit værelse. Gør du ikke? Nej. Hvor sidder du så? I morfars bagværelse. Men jeg skal lave det fedeste køkken. Nå, køkken. Jeg sidder og prøver at lave sådan... Du ikke lukke døren. Så er vi tilbage. Det kan du jo bare lige klippe ud, Simon. Nej, jeg slår bare mig fra. Det var lidt for sent. Ja, fuck det. Det er mig flot. Det er godt. Ellers så må min mor være med i videoen.
videoen hedde. Hvad? Jeg skal jo ikke video. Jeg kan ikke høre dig så godt. Kan du ikke? Nej. Så jeg skal på. Jeg kan høre. Har du ikke headset på? Nej, jeg skal ikke headset. Så tag headset på. Nej, jeg gider. Nej, mit headset det er varmt. Og seriøst, det er jeg lavet. Crafting. Nå ja, inde på serveren, min server, der kan man skrive stofstegn mig. Og så er der vintage. Og det koster omkring 50 kroner. Og fly det koster vist 20 kroner. Og man har det 2 måneder. Unband kan man købe. Så kan man købe kits. Man kan købe diamond tools. Det koster ikke meget. Så kan man købe kit diamond derovre. Så unband. Det koster... Jeg ved ikke lige hvor mange kroner jeg siger. Det er nok 15 kroner eller sådan noget. Det er ikke ret dyrt. Og det er unband. Og det her, der kommer også til at være et link nede i beskrivelsen til, hvis man nu mangler unband, så man lige bliver bandet derinde. Yes. Yes, det kommer til at være nede i description. Dropper. Nå ja, også lige til infoen. Vi har fået lavet vores navn om til msgaming.dk i stedet for smk. Fordi, ja. Det havde vi lyst til. There's dun, dun. Jeg tror han slog sin mic fra. Er det også okay? Gør knap. What do we got here? That's right. Baker. Shit. No camera. Så skulle det gerne snart være fikset. Det er med mit hus. Okay. Ja, det er nok ikke mit drømmehus i virkeligheden. Det er real life. Men det er det ikke. Det er et godt fashion. Og nu er det jo også det her, det er et action. Så lav sådan en her nede i jorden. Og så bliver det måske ikke nyt. Altså, der er altid den der med creeper i. Så husker de kardinal. Og tror mig. De husker. Yes. Jeg ved ikke, hvad der sker. Læk. I Minecraft. Så er det diamond. Og den skal vi have. Kul.
cold. Så kunne jeg også se, hvorfor han er slået fra. Eller, hallo, nu skal jeg. Ved du hvad? Det tjekker jeg. Ja, han har slået min fra. Så ved jeg også det. Til en anden gang. Jeg tror ikke, I skal bruge det. Nu er det der. Hvad med? Ja, det skal I nok ikke overveje, hvor længe det der med træer. Det er ikke så. Det her det er en ret god metode, hvis nu ikke vil have alt for høje træer. Præcis. Så penge tager den her ned. Skal I ikke vinde på det? Amerika for sådan lave et fedt kø. Jeg går herover. Jeg undskyld på det der, det er køleskab. Så har vi det der bord, hvor man slagter fisk på. Søskurs. Cool. Cool. Hvordan det skal kyde. Come on. Bitte træ. Der er et eller andet med æbler på den her server. Der dropper mega meget. Jeg tror bare, det der ene træ droppede sygt. Kom så. Kan jeg kyre ting? Ikke. Det er lag her, er det noget really? Simon? Ja. Der er her igen. Okay, men lag. Godt, jeg snart skal. Jeg er nødt til at sætte den længere ned. Hvad sker der? Prøv at se. Du kan ikke se det. Ja, det kan man jo ikke spille på. Sådan der. Nå, det er bare mig, der rager lidt over. Hvad laver du, Simon? Jeg rager over en lort. Hvad? Jeg rager bare over en lort. Jeg troede lige, du kiggede op, fordi jeg sætter panda ud. Panda? Det har vi så. Panda? Jeg synes, det ser sgu ikke nice ud. Det der køkken. Jeg har lavet et suger med et. Nogle gange ser det godt ud, andre gange ser det bare ud. Og derfor tror jeg, at det selv skal gå Akashi. Jeg synes, jeg må Tree Hill. The Tree Hill. Extremely Hill. Ja, det er ikke toppen til det for mig. Hvor? Slet ikke. Men adventure.
Det er dansk. De her videoer, der kommer ud, de er danske. Jeg ved ikke, om I har set det, eller hørt det. Simon, jeg tror godt, at de ved, at vi snakker dansk. Det ved du da ikke, om de ved, at vi snakker dansk. Vi gør det i hvert fald, hvis I ikke vil. Det er bare. Fuck. Bøs. Chicken. Okay. Og Er du allerede færdig? ja. Scheisse. Ej, guess. Jeg skulle ikke færdig. Man kan altid putte noget på. Så der. Man kører simpelthen sit sædvanlige hus. Jeg laver et hus, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Så skal man lade Mike, han har prøvet det der. Jeg spørger ham, Mike, har du nogensinde prøvet at bygge sådan et hus der? No comment. Ja, det har jeg sgu da. Det var godt. Jeg har fandme aldrig nogensinde prøvet at lave sådan et her før. Det er næsten det, jeg altid laver, Simon. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har så ikke prøvet at lave et hus før. Til og når jeg tager aller sidste video, så får jeg lov til at se koordinaterne. De er under 1 sekund. Never. Så kan I spille stop videoen. Og så kan I komme herover. Men det her, det bliver claimet. Så I kan kun komme over og se det. Ej, det bliver claimet med ordet. Findes. Men det var det. For os. Nå, men så vil jeg simpelthen tage et 360 grader review. Hvad laver du, Simon? Det er ud af mig. Simon, Jo, hvad laver du? jeg tager et 3D review. Yes, lad os gå ind. Jeg lander på det tag. Ja, jamen så går vi ind her og kigger, så tænker man. Jeg ved ikke helt, hvad man tænker. Jeg tænker, at det er vores. Jeg tænker, det skal gå befes. Det skal det. Så går man herover. Og så siger jeg, I am done, motherfucker. Ja, jeg er færdig. Oh yeah. Jeg er færdig. Og så har jeg et ting at sige, og det er mig ikke blevet færdig. Lad os se med resten af episoden. Lad os kigge med. Hvad så, Mike? Er du også blevet færdig? Ikke endnu. Det er ikke sådan noget. Nu er jeg, Simon. Nej, jeg mangler én ting. Og så tager jeg bare 3D review. Nå. Sådan der. Og så mangler vi. Okay, og vi tager 3D review af Mikes dejlige hus. Og mit hus. Og Mikes. Og vi ser simpelthen herovre. Trapdoor. Jeg kan se, der står sgu skæld. Nummer 8. Trapdoor. This is claim.
Så er jeg færdig. Postkasse. Ja, lad os nu følge med ham ind. Nej. Kan du ikke give os en lille rundvisning? Det er rimelig nemt at se, hvad der har været. Det er bare mit køkken. Så har mit fjernsyn. Og det seje ved det er, at man kan gøre sådan her. Og så kan jeg falde i søvn. Når man ser på videoen her, så er det faktisk en creeper med en fiskestang, hvor der sidder en Steve bagpå. Du kan se det i videoen. Jeg kan ikke forklare det. Så ligger du simpelthen og sover her om bagved. Det var da hyggeligt. Hvad er så det der for en kiste? Hvad kan man få der i? Det her. Det her, hvor jeg putter alle de hoveder, jeg har slagtet i. Det er godt, Mike. Og der kan man se, hvor meget han lærer af sådan nogle film der. Se dem derhjemme. De er gode for børn. Så nu er det. Yes. Det tror jeg simpelthen bare var den her episode. Ja. Chill på serveren, episode 2. Kom herop. Ja, jeg er i 5-8. Sådan der. Og det her, det var episode 2. Nå, vi mangler noget. Okay, så skal der se. Det her, det var episode 2. Hvor vi hører. Chill på serveren! Oh yeah! Og jeg ved godt, jeg skal ikke på OBS og slutte det her pis. Det er så træt, fordi jeg ikke har fået lavet en knap endnu. Hej hej!